lidt søvn. Det er Annikas billeder, der hænger her. Og Kasper. Og Rasmus. Heste. Og Emil. Og Ole sidder derude. Måske snart. Ja, det har været sådan en ting, jeg har tegnet tit. Jeg arbejder ret hurtigt, tror jeg. Og ja. Hej. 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 Nej. Hurtigt. Rigtig hurtigt. Jeg er kunstner. Det er ikke noget, jeg bliver. Det er jeg indvendig i mig selv. Det tror jeg var en af mine første tegninger. Det var en bondegård. Jeg har aldrig vendt tilbage til den siden, altså. Jeg er ikke nogen temporytter. Det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Ja, da jeg var lille, øvede jeg mig ret meget i at lave sådan noget perspektivtegning på bondegården. Jamen, det ved jeg ikke. Enten så arbejder tit sådan ret langsomt. Nikis værker, Rasmus værker og Laurits værker. Måske. Måske aldrig. Måske snart. Eller i morgen. Men jeg har tegnet ret mange huse. Hallo? Folk, der drikker øl. Folk, der drikker øl. Jeg ved en lærkerede, jeg siger ikke mere. Den findes på en hede, et sted som ingen ser.